Hej og velkommen til. I dag skal vi ind og prøve noget mere arena. Og jeg har... Ja, cirka 3, næsten 3.000 point. Jeg skal have 4.000 for at rank op. Og så tror jeg, jeg skal have... Nej, det ved jeg ikke. Champion, hvor meget man skal have der for at komme derop. Det ved jeg faktisk ikke. Det går lidt at håbe på, at jeg kan komme op. Det kan jeg ikke i dag. Overhovedet, tror jeg ikke. Fordi man skal, man skal bruge en del flere point, end man skulle i de andre. Jeg er i division 6. Forventer jeg, at det her kommer til at gå godt? Nej, overhovedet ikke, fordi jeg har ikke spillet Fortnite sådan rigtigt i... Ja, yeah, i hvert fald en 3-4-5... Nu næsten faktisk, tror jeg. Fordi sidste gang, jeg sådan spillede Fortnite, det var på controller på min anden account. Og så har jeg spillet Creative. Men folk er ikke rigtig på til at spille. Så jeg ja, yeah, jeg forventer ikke, at det her kommer til at gå godt overhovedet. Jeg tror, jeg kommer til at spille som bot, i hvert fald rigtig meget til starten med. Ja, vi må se, hvordan fanden det kommer til at gå. Men hvis I kan lide den her video, må I meget gerne smide den et like og abonnere på kanalen. Jeg er som sagt rundt i de der 20.000. Det er sgu vildt, det er sgu vildt. Jeg tror faktisk allerede, jeg er på 2.300 eller sådan noget i... Ja, dejlige mennesker. Mange tak, fordi I lige gider subscribe. Det er jeg så glad for. I arena, jeg har ikke lige noget sted at lande, som sådan. Så det bliver frenzy. Og så vil jeg også lige sige, at jeg er skadet. Så det kan så godt være, derfor jeg ikke spiller så godt. Jeg er simpelthen... Jeg er skadet. Det er altså, det er voldsomt sager, det er det. Ej, det der sker, det er, jeg har allergi. Sådan noget græsallergi, tror jeg, det er. Så jeg skulle lige have nogle piller for det. Og så er det pakket ind i sådan noget... Ja, sådan noget sølv, tænker længe. Papir, noget. Og ja, så kommer jeg simpelthen til at skærme det papir, der skal åbne en pille. Det er simpelthen træls. Ej, det er ligesom min tommelfinger. Den skal jeg kun bruge til at hoppe på. Det burde ikke gøre så meget, at der er plaster på det. Jeg tænker, det overlever jeg nok. Det andet, jeg skal crouch, det er faktisk bøvlet, kan jeg godt mærke. Så går den sådan næsten, nemlig den rammer nogle andre knapper, fordi pladset... Ja, det skal nok blive godt. Jeg er skadet, og jeg har ikke spillet nogen dage. Så... Ja, så bare lige så jeg advaret. Det med det. Til at komme for at se episk gameplay, så tror jeg sgu bare lige gået forkert. Hello. Du, ja, jeg bliver ved. Du altså, må jeg bruge alle dine mats. Der var han. Oh shit. Det var der ramte jeg ikke lige så meget. Det er simpelthen uheldigt. Jeg ramte sådan noget, fordi jeg nakkede ham, men jeg missede de to skud. Hvor fanden blev han af? Var det ikke? Han løb derind. Han har drumgunnen. Og han er død. Jeg synes altid, jeg ender med at få fat i den her drumgun på en eller anden måde. Eller, jeg synes altid, jeg ender med enten at få fat i drumgunnen, eller dø til drumgunnen. Jeg ser den bare hele tiden. 18 mennesker inden her cirka, jeg kan ikke se nogen af dem. Okay, det er 16 nu så, men altså. Er jeg blind, eller... Jeg kan høre skud. Den person. Så se herinde. Han er ikke død. Du har 1 HP. Tak. Det var også lige, der brugte mig. Jeg havde allerede bokset nu. What the fuck? Hvorfor gør min stemme sådan? Jeg står også hende der og kigger på mig. Prøv lige at være med det. Hej. Getting in, I hope it's okay. Ja. Prøv lige at være. Kan du lige at være, tak. Der kunne jeg plan. Virkelig. Oh, what? Jeg hader grappleren! Det var også dårligt mig, det der skulle være launchet, men altså... Se det, jeg ikke havde. En heavy sniper. Så jeg lander... Her måske. Og lige får et våben, og så går derned og tager heavy sniperen. Og går og sniper i North Frenzy. Det bliver rigtig godt. Hvor er jeg en, der døde her? Næh.
Jo, måske. Jeg ved godt, hvordan der er død til henspøn. Hej. Og han blev ramt af pinsmitten også, okay. Ej, big shield til mig, mange tak. Og jeg er to mander, what the fuck? Hvad fanden er det for noget? What the fuck? Kommer det, man er PG bagefter? Okay, den havde ikke set komme. Nej, hvad? Hvad laver de der? Nej, hvad? Og det er nok noget, det mærkeligste oplevede længe i, altså... Jeg kan forstå, hvis det er sådan en squad game eller sådan noget, der nogen, der sidder og gemmer sig sammen. Men det er, vi spiller solo her, og der sidder to mand og gemmer sig i den samme høstak. Yes, skide godt. Jamen, vi prøver bare det samme igen. Så lander jeg lige, og så får jeg også lige en heavy sniper. Og så forhåbentlig er det ikke så mange... Øj, man er BG, og... Hallo, mate. Vi hjælper lige hinanden her, ikke? Nej, hallo. Ej, man er så værdig for noget, ja. Godt. Det var da jeg ikke havde det der. Jamen, jeg fik en hemmesnapper. Go, mine bots! Øj, de kan ikke skade folk, det var det. Ja, gør det. Nej, nej, nu er alle sammen, du er ikke af mening. Nå, du er lidt dum, faktisk. Nej, så... Hvordan rammer det der noskub, ikke? Dommer! Jeg står jo oven i ham. Det er fordi, jeg spiller så meget gode her på det scene, så der er vant til, når man står bare lige i hovedet på folk, ikke? Så rammer man også noskubs. Det gør man ikke nødvendigvis i Fortnite. Ah. Godt, bare skulle droppe det, hvis sniper. For jeg tror, jeg kommer til at forveksle det for meget med goal lige nu, fordi jeg spiller så meget. Så, ja, okay, måske ingen heavy sniper den gang. Jeg hører der en derovre igen. Altså... Jeg burde ikke. Åh, jeg er en idiot. Nu går jeg herovre alligevel. Hej. Okay. Jeg vil gerne have den der, og den her vil jeg også gerne have, og så den der faktisk også. Thank you. Vi kan vi snakke den her. Det kan han ikke have taget den. Har der været en anden en, der har taget den? Hvor er det der? Nå, fisk allerede, what the fuck? Hvor mange fisk har du, mate? Sådan der. Og vi har jo igen, kan man sige. Ja. Det er ikke noget, når man hører folk, der skyder, så går man jo derover, altså. Ej, det er godt, det virker. Han over mig. Så skyder mig. Men der ser så meget i godt højde længe. Sådan. Jeg synes igen... Jeg ved ikke, hvorfor man prøver de her noskubs. Det er fordi... Ja, det rammer jo ikke. Altså... Men så når det så rammer, så føles det bare godt. Der er en mere. Har jeg ikke nogen shotgun skud? Der. 52. Der er ikke noget reload, min... Det må lige have respekt for. Det har han ikke. Nu har jeg heller ikke respekt for dig. Så må du... Altså... Åh, oh, vil jeg gerne have. Nede i busken, eller hvad? Nej, nede i høde. Okay. Found him. Okay, han er lawn headed mig. Bloom! Okay. Altså, hvis man bare brokser lidt, så hjælper så virker det. Det er mega smart. What the... Der er simpelthen lame, der lige gemmer sig i træet der. Jamen, hej med dig.
Jeg tror, en person, der sad der, eller et eller andet, jeg ved ikke. Så sad der sgu en lama. Du kunne godt lige have et launchpad til mig, kunne du ikke? Kom lige. Thank you. Nej, det kunne han ikke. Nå, men Mads, skide godt. Hej Mads. Mads hedder det. Hvis du hedder Mads, så har du bare givet den her video et like, fordi nu har jeg lige givet dig et shoutout. Ved en fejl. Wait, der var et launchpad i. Nå for fanden, det var mig, der er blind. Okay. Skide godt. Der er også en ude i stolen. Jeg kører lige isco-style her. Nope. Så var det, ham fra før. Det er ham, der launchede væk før. Og jeg skulle gå ud efter det her før. Måske. Jeg tror, vi er Gucci. Hvorfor er det? Hvorfor? Nu hæver vi snart, at de er begge to efter mig. Hallo? Det er jo ikke en del af planen. Nå. Hvordan man gør sådan her? Nej. Jo, sådan der. Skide godt. Og så... Ej, det er smart. Nu er jeg blevet en rigtig screamer. Jeg tror ikke, jeg kan lide mig om det. Jeg kan bruge mange skud på at spamme ham her. Så pusher vi dem i stedet for. Det er en god idé her. Rigtig god idé. Nok den bedste idé. Er der nogle floppers? Nej. Vi lover sig lidt. jeg er simpelthen så fuld af gode idéer i dag. Nej. Jo. Hej. Ja. Har en drumgun. Den vil jeg faktisk gerne have. Big pump. Jo. Jeg skal lige herovre. Jeg fik den ikke. Hele Tom, by the way. Nå, BH. Okay, by the way. Så kan jeg lide mig. Man kan jo ikke blive ham, så. Han. Se, det er jo... Det er også uheldigt. Det er der, altså... Hvad fanden sker der helt seriøst? Ej, hvad er det for noget? Det første game der... Eller ikke det første game, men det der game, hvor der så to ind i en høstak. Og så vinder jeg det her. Fordi der er en anden, der bliver ramt én gang i zonen og dør. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har fået nogle dumme wins her på det sidste. Både det her og sidste gang, hvor vi spillede på controller, hvor jeg smadrede en med en guld pump. Så, ja. Mere held forstand, det er det altså. Ja. Ja, det, jeg tænker, det er en god en at slutte på. Vi kom ikke sådan vanvittigt langt. Men det der med Fortnite lige for tiden. Det er sjovt nok lige at spille lidt. Men det er bare ikke sjovt at spille så meget. Fordi man sidder bare... Solo, det er bare ikke så sjovt, og der er ikke nogen på til at spille duo, eller squats, eller... Ja, folk vender på en ny sæson, det er også fair nok. Jeg gør jeg også lidt, men ja, jeg vil stadig gerne spille. Men ja, det er ikke så mange andre, der giver, det er lidt ærgerligt. Så ja. Ja, sådan er det. Hvis I kunne lide den her video, meget gerne smide en like, og abonner på kanalen, hvis I kan stå pris på. Ja, kan I bare have det rigtig godt. Hej.